dem deres grundlæggende rettigheder. Især har palæstinensiske kvinder været tvunget til at udholde både direkte og indirekte kønsbestemt vold, der kommer fra besættelsen, hvilket har påvirket kvinder på forskellige og specifikke måder. I Gaza har de seneste israelske krige og israelske blokade i Gaza lagt særlig pres på kvinder, der oplevede de tabte ægtemænd og sønner i kampene, og stadig fortsætter med at bære den uforholdsmæssige byrde for ansvar over for deres familier i yderst udfordrende levevilkår. På Vestbredden i begyndelsen af dette år byggede Israel en ny apartheidsvej, der adskiller palæstinensiske og israelske chauffører. Denne vej er opdelt af 8 meter, væg af beton og metal. Den vestlige side af vejen er hovedsageligt for israelere, og den østlige side er hovedsageligt for palæstinensere. Vejen tillader beboere af jødiske bosættelser på Vestbredden at nå Jerusalem hurtigere, end hvis de skulle passere gennem de overbelastede Hizma-kontrol nord på byen. Den palæstinensiske side af vejen er designet til at tage biler ind i undersiden, der i sidste ende forbinder de palæstinensiske byer Ramallah og Bethlehem uden bilister, der skal køre gennem Jerusalem. De fleste palæstinensere, der bor på Vestbredden, har ikke tilladelse til at komme ind i Jerusalem. Palæstinensere på Vestbredden står over for en daglig ejendomsødelæggelse, nedrivning og mangel på passende boliger, aggression og målretning af civile, udvidelse af bosættelser og bosættervold, tvungen udsættelse af palæstinenser fra besat Jerusalem og kollektiv straf som et værktøj i tvangsoverførsel. Målrettede kvinder, menneskerettigheders forkæmpere, kvindelige journalister og aktivister. I Syrien, Libanon og andre flygtningshostlige lande de menneskelige konsekvenser af besættelsen, blokade, forskydning, konflikt og fornægtelse af rettigheder opleves af palæstinensiske flygtninge i Mellemøsten, er resultatet af den israelske besættelse af Palæstina og en udløst og dybe historiske uretfærdighed. Kære kammerater, i kvindernes internationale kampdag fejrer vi befrielsen af den palæstinensiske nationale leder, parlamentariker, feminist og venstreorienteret Khalida Jarrah, som blev løsladt fra israelske fængsler den 28. februar 2019 efter 20 måneders fængsel uden anklage eller retssag under administrativ tilbageholdelse. Vi lykønsker Khalida Jarrah med hendes frihed og lover at fortsætte på sin vej til kamp indtil friheden for alle palæstinensiske politiske fanger bag barer og palæstinas frihed. Kære kammerater, som en palæstinensisk ung kvinde er jeg glad for at være med jer i dag og sende mine varmeste ønsker og hilsner til alle palæstinensiske kvinder i vores bosatte hjemland. Og diaspora til alle kvinder og hele verden på det internationale kvindedag. Denne lejlighed belyser kvindernes strid og kamp for frihed, lighed og social retfærdighed, og palæstinensiske kvinder understreger deres engagement i at gå vejen mod at afslutte besættelsen og etablere et demokratisk statsborgerlig stat i Palæstina. Disse retlige mål bliver lettere ved din støtte ved international solidaritet ved at boykotte Israel med alle midler. Derfor opfordrer vi Danmarks Radio og de danske kunstnere til at aflyse deres deltagelse i Eurovision Contest i 2019 i Tel Aviv. Længe leve den internationale kvindedag, længe leve den internationale solidaritet og længe leve Palæstina.